Halløj til folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og jeg har lidt information vedrørende Paradox og noget FIFA 13. Jeg har desværre ikke kunnet nå at lave noget fancy grafik eller et eller andet, som jeg kunne putte på hjemmesiden, men jeg håber på, at I kan bære over med mig, og at den her video, den kan, hvad det hedder, ligesom dele budskabet og nyheden ud til alle jer derude, som gerne vil spille noget FIFA 13, og måske få møde nogle nye bekendtskaber med nogle andre FIFA-spillere i samarbejde med Paradox her. Det bliver i hvert fald piss awesome. Og kender du ikke Paradox, så skulle tage at gå ind og tjekke deres side ud. Det er paradoxcommunity.dk. Der vil selvfølgelig være et link nede i beskrivelsen. Jeps. Og jamen, det vi sådan set bare skal, det er at spille noget FIFA. Og der har jeg lavet det her lille fantastiske hold, som der hedder Paradox.dk. Og der kan man simpelthen bare gå ind, og så kan man sådan set bare join squadden. Se, der er allerede nogen, der har gjort det. Der er Jet Dark, Kasper Kim, Kridt i 1337, Mr. Forsing, selvfølgelig mig, Oliver Tass, Railsar og The Running Monkey. Og hvad går det ud på? Det går faktisk bare ud på, at vi skal spille. Ja, det bliver nok 11 mand mod andre 11 fra hele verden. Og så gælder det altså bare om at kæmpe sig op. Som I kan se, så er vi i Division 10 lige nu. Så hvis det er sådan, du har lyst til at spille FIFA og være en del af et hold, der spiller sammen, og der virkelig prøver på i fællesskab at vinde, så synes jeg virkelig, at I skulle tage og kigge forbi Paradox TS, skal vi sige, fredag ved 7-tiden. Og ellers følg med på Facebook, så slår jeg i hvert fald op, hvornår vi sådan begynder. Men jeg regner med, at det bliver der ved fredag kl. 7 om aftenen, sådan, så folk lige kan nå at spise, og hvad de nu ellers skal. Og så må vi se, hvor mange kampe vi kan få arrangeret, sådan, så alle de kan prøve. Og det kunne faktisk være fedt, hvis vi kunne lave to hold. Altså have Paradox.dk, og så Paradox et eller andet måske. Og så spille mod hinanden, hvis man kunne gøre det sådan. Det kunne også være mega, mega sjovt at prøve. Men ja. Fredag kl. 7 indtil videre, og så ellers følg med på Facebook fredag, og så ses vi inden alt for længe. Alle informationer vil være at finde nede i beskrivelsen. Jeps, indtil næste gang, folkens. Hej hej.